Kollega, læg en hånd på min skulder nu og sig så. Ja, det er nok det bedste forsvar. Yeah. Jobbet, det kørte mig helt derud. De sendte mig alene afsted hele tiden, og det var ikke okay. For pludselig holdte jeg et sted, hvor jeg ikke kunne finde vej. Måske jeg kan finde den for dig, når du er helt nede med flag og hænger med snuden. Ja, bare rolig, stille og rolig, bare rolig. For staten har en pille, når du ikke kan sove eller sidde stille. Vi er måske vokset op i den forkerte tid, midt i forskers splid. Og i 56, der fjernstyrede man en okse. I dag vil det kunne få alle til at vokse eller vokse. Vi vil til jer tilbage, ikke behandles som ofre, men nogen, der har været igennem noget, der var betydeligt rougher. Det er ikke rart at være på et psykiatrisk hospital, så er det bedre at være sammen med jer. Det er normalt. Ingen frygt, sammenhold er trygt. Kollega, åbn denne dør. Hæv dit ansvar og spørg. For min Gud er magt menneskets balance, så jorden får en smukkere nuance. For ved du hvad der sker, når de her venner ikke forstår, men bare råber og går? Det er en tomhed, der kan vare mange år. Vi vil tilbage, vi vil tilbage. Vi vil tilbage på arbejdsmarkedet igen. Yeah. Staten har holdt os hen, fordi vi vidste mere end dem. Yeah, vi vil tilbage igen. Jeg har set skygger, der vandrer. Kan man fremtiden forandre? Lad os lade alle fremtiden forandre. Det er sgu ikke den fucking medicin, der gør mig helt rask. Det er omsorgsfulde folk, der ikke er en i ryggen med døj. Og jeg er også fuck, jeg lige set op i en der. Kollega, åbn denne dør. Hæv dit ansvar og spørg. For ved du hvad der sker, når de her venner ikke forstår, men bare måber og går? Det er en tomhed, der kan vare i mange, mange år. Ej, jeg er også helt op i dag. Jeg skal heller ikke tage en forfra. Skal vi ikke tage de andre i stedet for? Undskyld mange gange.